Her er så den grimmeste af Volcanic Islands'ene. Den som jeg har valgt at grade til at være good minus. Det er ikke så super let at se på forsiden, men på bagsiden kan man jo tydeligt se hvorfor. Så jeg har valgt at grade. Så er den til bare at være good. Så bagsiden ikke lige frem er pæn. Forsiden er igen ret svær at se, fordi at den har de ganske i de hvide farver. Kameraet er ikke helt godt nok til at gøre det bedre. Men ja. Jeg håber du får nogenlunde billeder af hvordan de er. Sidste jeg har valgt at grade som good plus. Jeg kan lige frem helt i så mange skader. Der er dog stadigvæk noget i hjørnerne. Og lidt ned ad kanterne. Forsiden kan man se at den faktisk også er temmelig pæn. Det er lidt svært at se her på, men den er faktisk efter min mening rigtig fornuftig at se på forsiden.